Kan du sige hej til kameraet? Så, det var fint. Så, hej. Så siger vi hej. Kan vi vinke? Ja. Skal du have og have lidt babs? Hvad er det, du siger? Lige nu, Emily, der er du. Det er svært at regne med. Ja, den er lidt svær. Nej, hun er ældre. Nej. Du er 4 timer og 12 minutter gammel. Og smuk som bare sådan. Ja. Ja, du er da vist lidt sulten. Ja, du strækker ham nok. Jeg kan godt forstå, at du har banket mor indvendigt med lige bevægelser. Skal vi have et billede, et slutbillede af mor? Levende. Levende. Hej, Smål. Nej. Og så skal vi have bedre en stolte far.